Hej, velkommen til den her video, hvor vi er taget til Fjord og Bælt i Kerteminde, så lad os da se, om det kan noget. Indtil da, så husk at trykke på subscribe-knappen, det er et svært ord, og smid gerne en kommentar, så bliver vi rigtig glade. Så men husk at abonnere, og så synes jeg, at vi skal gå derind og se, hvordan det kommer til at se ud derinde, så følg med. Man kan undersøge undersiden, om det er en han eller en hund krabbe. Hvad han, hvad den er, har en buelinje. Hunden har en buelinje og forskellige farver, og han har den samme farve og en lige linje. Så har jeg en udfordring til dig. Ja, yeah. Okay, du skal om på den anden side her. Nu tager den der krabbe der. En af de her, der er to krabbe. Ej, der er de store. Ah, ja. Det gik ikke så godt. Det gik ikke så godt i hvad er det Gattegat Center. Nej, og den video kan I også se. Ja, netop. Måske deroppe et sted. Ja, måske. Nå, ej, du er stor, du er. Skal vi lige undersøge, om den han eller en hund? Ej, du klipper mig. Kan du huske, ej, hvordan? Ej, du stor, du er. Kan ligge ud af i drenge. Jo, kan vi se, om det er en han eller hund, den her? Boot, det er en hund. Nej, det er en han. Det er en han, den der. For den er samme farve hele vejen under. Og der stod her, han. Han er samme farve. Lige præcis, det ligner os. Det er så meget en han. Ja. Så det var en han. Så kan vi være, så er vi biologer. Vi har fundet en hankrabbe. Det har vi. Er der krabber igen? Ja. Og fisk. Han må bare ikke tage fiskene op. Åh, oh, du blev bange. Og det gør du også? Ja. Åh, oh, det er sådan helt gel-agtigt. Er du rødt? Ja, jeg er rødt. Kan du ikke lægge en der? Jo, på den store. Det er den, jeg var. Nå, bare træk vejret. Hej. Jeg spiser den. Jeg spiser det. Har du set det, Randi? Ja. At de svømmer rundt herude. Se. Nej, der kommer den. Ej, den der. Er det ikke en sæl? Jo, det er en vist. Jo, det er en sæl. Ej, nu kommer sælen. Den er flot. Ej, den er fin. Det er en flot sæl. Hvor er den lille? Ja. Eller er den med til? Nej. Du synes bare, den ser lidt mindre ud. Der er en, der ikke kan komme ud? Nej, der er en der, der er kommet halvvejs. Ej, prøv lige at se. Ej, hvor er det vildt. Åh, prøv lige at se. Ha. Er det ikke godt? Er det ikke fedt? Er det indvendigt? Nej, det er udvendigt, den så. Ja, ej, prøv at se. Hå! Der kom der en sæt i der. Og der. Nej! Der er med. Oh, der kommer sådan en derovre. To derovre. Ej, der er jo mange sæt. Så de har i hvert fald fire stykker herude. Ja, det er ikke sikkert, vi har set den samme for vinduerne. Nej, det er i hvert fald forskelligt, der måske er. Kom, så kommer de svømme der. Jeg kan lige være. Nej, den rørbassinger her. Lad os se, hvis man fjerner det her tank, fordi det er så varmt i dag. Åh, så vælter det bare ud med krabber. Og alle de blå krabber og sådan noget. Jeg ville egentlig gerne tage den blå, men nu kom der mange over til den. Den der blå der. Ja, den tager du bare. Fedt. Ej, tager du en blå en? Ej, de store. Du skal presse dem ned med tomtjorten. Ja, jeg skal lige... Finger ind under. Ja. Gå så. Det siger jeg, som ikke vil selv gøre det. Ja. Ja. Yeah. Den der, den har du. Sådan, Alex. Wow. Du har den, du har den. Nej, det er simpelthen sådan en tødstræk. Ej, vildt. Men du havde den næsten. Ja, jeg havde. Ej, det er sådan. Der står... Jo, den tager måske
har fri parkering med p-billet. Ja, skulle vi have p-billet ud? Ah, det skulle vi garanteret. Ja, skal vi lige ud og kigge efter. Skynd dig lige ud og kigge. Så vi slap. Huha. Husk at få en p-billet, når I kommer ind. Ja. Det gjorde vi ikke, og vi kunne godt have fået en bøde, men det gjorde vi ikke. Jeg skal huske at se de store skilte. Ja, der er nogle store skilte. Så er der fri parkering. Så til der var vi heldige. Ja. Så husk det. Det er jo lidt ærgerligt at få 800 kroners afgift for at parkere. Så når man kommer ind på Fjordbind, så beder man om en p-billet, så man kan lægge forud af bilen. Og så kan man parkere gratis. Så lige et godt tip.